Hver gang jeg stiger level i den her video, får jeg en vanvittig item. Jeg er så tæt på level 1. Lad os prøve at se, hvad jeg får. What? 8 enchanted golden apples. Og det er kun noget af det dårlige. Se videoen helt til slut for at se, hvor vilde ting jeg får. Og det skal selvfølgelig afprøves på Ender Dragon. Derudover har du trykket subscribe. Det kunne være mega fedt at få dig med på holdet. Og så like videoen, hvis du vil se mere af sådan noget her indhold. Det her kunne klart ikke blive bedre. Okay, vi skal ned her, få noget træ, og så har vi allerede mad ved os. Okay, det er virkelig, virkelig godt. Og så skal vi altså bare have så meget XP som overhovedet muligt, fordi de her items, vi kan få i dag, det er fuldstændig vanvittigt. Og jeg glæder mig virkelig til at vise jer nogle af de her ting. Så vi skal i hvert fald bare i gang med at have en smule træ. Jeg ved ikke engang, hvor meget træ vi har brug for. Fordi jeg tror, vi kan få nogle rimelig vilde tools, som egentlig bare kommer til at klare det for os. Okay, så vi tager i hvert fald og laver et crafting table. Og så skal vi jo lige hurtigt have et sværd. Fordi vi skal jo lige gå en smule amok. Vi skal få nogle monstre. Monstre, og der er en kylling her. Så det giver en smule XP, men ikke særlig meget igen. Eventuelt nogle får i stedet for. Og så skal vi også... okay, vi er virkelig tæt på level 1. Okay, skal vi... Ved du hvad? Villager? Giver du XP'en? Jeg ved ikke, om min villager giver XP. Nej, det gør den ikke. Okay, vi skal have fundet nogle flere mobs. Og eventuelt er der en iron golem herovre. Jeg kan se en gris deroppe. Den skal vi helt sikkert tage ud. Der er også en iron golem derovre. Er han sur på mig? Det håber vi ikke. Ikke allerede. vi skal tage den her gris ud, og så lad os se, hvad vores første item bliver. Boom! Hvad var det? Fire resistant. Okay, jeg tror, det er noget af det værste, vi kunne have fået. Og prøv at tænke, det var den første. Ej, øv. Vi skal virkelig lige have skaffet noget mere XP. Og vi kan altså lige tage iron golem ud her. Boom, boom. Kan vi lige... Det gør ham sur her. Ja tak. Sådan der. Det her træsværd, det får altså også en masse tæv. Okay, 3 stykker jern. Det kunne have været bedre, men i hvert fald, vi skal have skaffet nogle flere hay bales, så vi altså kan rigtig tage på eventyr. Den her by, den kan vi ikke rigtig bruge til særlig meget andet end en mad. Og mad er altså også stadigvæk rigtig, rigtig godt her i starten. Okay, så vi tager i hvert fald det her. Boom, boom. Og bum. Sådan der. Lad os prøve at se. Skal vi prøve at tage op ad bjerget her? Eventuelt se, om vi kan få et godt overblik ud over hele det her område. Lad os se op her. Og lad os se, om der er nogle monstre eller andet. Det må meget gerne blive nat snart, fordi det gør det altså super nemt. Der er i hvert fald nogle køer her, og de giver altså en masse XP. Så eventuelt får vi nok level så den. Nej, det gjorde vi ikke. Der. Der. Sådan der. Okay. Det var ikke helt nok. Sådan der. Okay, vi har fået elytras. Okay, vi har simpelthen fået vinger. Okay, det er rigtig, rigtig nice. Men igen, det er ikke lige det, vi har brug for her i starten. Vi har brug for nogle vilde, vilde våben. Og de her, de har altså... Okay, de har unbreaking og protection. Så de burde jo hjælpe os en hel del. Men lad os se her, hvad vi får ud af næste her. Fireworks. Okay. Så kan elytras altså godt fungere. Fordi at, nu kan vi altså bare flyve rundt med de her fireworks. Og det er altså ved at blive nat, så det kunne altså være super, super lækkert med et ordentligt våben. Boom! Okay, vi har fået netherite sko. Sådan der. Okay, de er altså rimelig cool. De her, de har altså protection 10. Full speed 10. Okay, det er fuldstændig vanvittigt. Yes. Natten er ved at gå på, så jeg tænker lidt, at vi laver et egen svær. Et egen svær har vi nok lidt brug for imod de her mobs. Nu bliver det nok en del sværere. Vi får også snart level 5 her. Bum. Hvad fik vi der? Enderpearls. Okay. Det er vel fint nok. Det kan vi vel godt bruge, tror jeg. Altså, vi har allerede elytras, så det er jo ikke ligefrem det bedste. Men vi tager det. Vi tager det helt sikkert. Bum. Okay. Egensværd er rimelig godt, så. Jeg vidste ikke, at det kunne dræbe et... dyr på et slag, bare med krit. Sådan der, hvad fik vi den her gang? Fik vi noget? Vi fik flere rockets. Okay, vi har rigtig, rigtig mange raketter nu. Okay, der er i hvert fald monstre nu. Hold da op. Okay, lad os se her. Okay, det er lige før, man skulle have haft et skjold. Vi er også foran, så de har faktisk mildest talt ingen chance. Sådan der, vi er næsten i 7. Skelet. Kommer du til at tage dig selv ud? Boom. Level 7. Okay, hvad fik vi? En strength potion. Okay, ved du hvad? Vi drikker strength potion her.
Sådan der. Spider. Zombie. Oh. Boom. Boom. Oh, og vi er allerede i næste level. Vi fik Netherite Scrap. Det er ikke lige de ting, jeg håbede på. Jeg håbede lidt på, at vi kunne få nogle lidt vildere sådan svære pickaxe. Alt sådan noget. Men det har vi bare overhovedet ikke fået endnu. Hvilket er super, super ærgerligt. Lad os se her. Der. En zombie. Vi one-shotter alle. Og nu får vi altså level 9. 9 om 2. Og hvad fik vi? En haste potion. Okay, ikke lige noget, vi vil have brug for helt vildt meget. En Enderman tager vi ud. Lad os tage raketterne frem. Hvor har vi dem hen? De er lige her. Og der er allerede masser af monstre. Okay, de spawner jo helt vildt. Sådan der. Boom. Og kom her. Zombie. Level 10 er vi så tæt på. Får vi det ud af den her? Yes. Og hvad fik vi? Hvad en vild bue. Okay, det her, det er fedt. Endelig fik vi altså et ordentligt våben. Okay, men vi kan altså få nogle vanvittige svær, som vi endnu ikke har fået endnu. Så det glæder mig super meget til. Oh, der er en creeper. Kom her, creeper. Tush. Sådan der. Og vi kom i level. Sådan der. Nogle netherite bukser. Dem skal vi altså lige have tjekket ud. Lige efter de her monster. Oh, baby zombier. Øj, det er seriøst det værste. Og vi kom i et endnu level. Okay, okay. Og vi fik altså en achievement. Okay, okay. Så gå væk fra mig. Vi når i endnu et level. Okay. Det her, det er jo for vanvittigt. Okay, sådan der. Og er der flere monster? Er der flere, der vil slås med mig? Jeg skal vide lige nu. Okay, det er der ikke. Okay, lad os se her. Hvad har vi ligesom fået her? Lad os se. Endnu et par bukser. Og er det de samme? Okay, Protection 10, Thorns 10 og Unbreaking 10. Øj, det er vanvittigt. Okay, de er virkelig gode. Og så har vi altså fået Eyes of Enders. Okay, vent lige. Så kan vi jo allerede tage imod End. Men måske kan vi jo få flere af dem. Okay, det kunne være vanvittigt. Og prøv at tænke, når vi dræber Enderdragen. Den giver også XP. Prøv at tænke, hvor mange vilde ting vi ligesom får ud af det. Det er vanvittigt. Okay, det bliver sindssygt. Vi skal have fundet nogle flere monstre et eller andet sted. Hvor gemmer de sig? Der er nogen hernede. Og de gemmer sig rigtig godt. Der og der. Og vi stiger i level. Hvad fik vi den her gang? Kan jeg se det? Hvor har jeg fået noget? Jeg ved ikke, hvad jeg har fået. Nej. Lad os prøve at se. Er der noget her? Der spawnede en zombie lige i hovedet på mig. Lad os se. Hvad gav han? Det var ikke ringe. Okay, vi har altså fået et nyt legetøj. Et nyt våben. Yup. En trident. Okay, og lad os lige prøve at se. Hvad havde den af en chance? Okay, loyalty og en paling. Okay, så prøv lige at se den her ko. Den har ingen chance. Det er nice. Så nu har vi altså et ordentligt godt våben. Og den gør altså mere skade end... der var altså nogle monster her. End mit egen svær. Så det er meget fedt. Lad os se her. Der er flere monster herover. Kom her. Sådan der. High five. Flyver bare lige ind i hovedet på dem. Ingen chance. Der er også en creeper herover. Okay. Kom her, dumme creeper. Vi one-shotter også den. Okay, det er fedt. Det er virkelig fedt. Lad os se her. Kan vi også lige tage skelettet ud her? Min forens hjælper mig sygt meget. Den har ingen chance. Sådan der. Level 18. Og hvad fik vi? Jeg har faktisk ingen anelse om, hvad vi fik. Jeg har så mange mærkelige ting i min inventory. Der er virkelig ikke styr på noget som helst. Okay, det er lige her. Den vendte sig. Okay, vi har simpelthen fundet End området. Men vi skal have en pickaxe eller et eller andet. Vi skal have nogle rigtig, rigtig gode våben til at besejre dragen. Så jeg tænker selvfølgelig, vi venter. Og så skal vi måske også lige prøve at se, om vi kan få nogle flere Eyes of Ender. Okay, vi er næsten i level 19. Kan vi lige få den ud af den her kylling? Det kunne egentlig godt være. Og så får vi også... Men noget stegt kylling fik vi i hvert fald. Det var da ret fedt egentlig. Okay, fik vi noget den her gang? Det ser da heller ikke ud til. Fjernet al min XP igen. Og så forhåbentlig kan vi modtage items. Det er sindssygt mærkeligt. Okay, så eventuelt. Nu håber jeg virkelig, vi kan modtage items igen. Der må være en eller anden mærkelig fejl. I hvert fald, vi skal bare lige prøve at se, om vi får noget ud af at stige level her. Sådan der, fik vi noget? Vi fik obsidian. Okay, det kan vi ikke rigtig bruge til særlig meget. Men det har vi i hvert fald. Og lad os prøve at komme videre rundt her. Er der flere mobs? Det er altså nat nu her. Så det gælder bare om at få det udnyttet. Se her. Der. Kom her. Dumme zombie. Sådan der. Okay. Vi kom i level 3 også der. Sindssygt. Sådan der. Og baby zombie over det hele. Hvorfor bruger jeg en til mit
egen svær. Det er jo ikke sådan helt vildt godt gennemting. Oh, fik vi noget? Vi fik flere raketter. Sådan. Sådan der. Okay, vi har ikke særlig meget plads i vores inventory. Så skal vi lige huske på. Zombie, kom her. Sådan der. Og vi fik en speed potion. Nice. Okay, det kan vi helt sikkert gemme. Og vi fik endnu mere obsidian. Vi har helt vildt meget obsidian. Okay, lad os se her. Vi smider i hvert fald en masse af det her ud. Vi er nødt til at få lidt plads i vores inventory. Vi smider også de her bukser ud. Det tror jeg ikke, vi får brug for. Den her ekstra buffer får vi altså heller ikke brug for. Lad os se her. Lad os prøve at flyve videre rundt. Oh, der er en baby zombie her. Baby zombie, har jeg fundet ud af, giver virkelig meget XP. Så det skal vi helt sikkert have. Lad os se her. Kom her, dumme zombie. Sådan der. Hvad fik vi ud af det? Fik vi noget? Vi fik de sidste Ice of Ender. Vi har 16 Ice of Ender. Okay, det er jo fuldstændig vanvittigt. Sådan der. Okay, lad os prøve at se. Der har vi alle vores ligegyldige ting. Er der flere monstre, vi ligesom kan tage ud? Der, kom her. Zombie. Eller nej, du er så et skelet. Men tæt på. Okay, er der flere? Hvor er I henne? Monstre. Vi har virkelig brug for bare lidt mere XP. Level 7 er vi altså på lige nu. Og det er jo selvfølgelig fordi, at vi har fjernet noget XP. Hvad fik vi der? Ej, det er totalt forvirrende. Vi har fået en masse pile, tror jeg. Okay, det kan vi ikke bruge så særlig meget. Pile er lidt ubrugelige, når vi har sådan en vanvittig bue som den her. Det er helt vildt. Okay, zombie, kom her. Ej, hvorfor kæmper du? Ej, jeg kan slet ikke ramme den. Sådan der, okay. Lad os tage den her gris ud, og så burde vi komme i level 8. Okay, hvad fik vi der? Vi fik noget mere fire resistant. Og vi har altså også fået en strength. Måske skal vi gemme den til dragen, eller burde vi bare... Måske burde vi bare smide den på nu. Lad os prøve at se, at der er altså også nogle monster herover. Lad os tage dem ud, bruge vores trident her. Og lad os lige der, og så bruger vi combo der, sådan der. Ingen chance havde den der creeper simpelthen. Det så ret cool ud, for at være ærlig. Kom her. Skeleton, ej. Og der er en zombie med egensvær. Og vi kom i level. Og vi fik en pickaxe med sharpness 10. Hvad? Okay, den er altså bedre end vores nuværende egensvær. Okay, lad os lige prøve at kigge på det her. Sharpness 10, efficiency 10, unbreaking 10 og fortune 10. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Okay. Jeg tror altså, vi er ved at være klar til at tage imod end. Og det tænker jeg, at vi gør lige om to. Lad os lige prøve at se, hvad vores sidste level bliver. Det sidste, vi kommer til at bruge imod Ender Dragon. Se om det bliver fuldstændig vanvittigt. Ej, jeg tror, vi fik en potion mere. Ej, det var ikke særlig godt. Okay, vi skal i hvert fald tilbage lige herover på den anden side af bakken. Så burde det være... Var det ikke lige her omkring? Jeg mener, det var lige her omkring. Okay, jeg tror, det er her omkring. Så det vi gør, det er, at vi miner altså bare ned... Vi går totalt meget amok her. Lad os se, om vi finder det. Måske burde vi... Skal vi drikke en fire resistant? Jeg gider ikke rigtig at inde i lave. Og vi nåede heller ikke at få fuld netherite gear, hvilket var super, super ærgerligt. Det kunne have været så fedt. Prøv lige at se den her pickaxe. Det er for cool. Lad os se her. Der er en spawner. Vent lige. Den kunne vi egentlig have udnyttet. Vi kunne have lavet en XP farm. Okay, vi havde fuld inventory der. Mander. Okay. Det var ikke særlig godt. Vi fik et golden apple. Det spiser vi bare nu. Fedt. Og lad os se. Er det hernede? Er strongholdet et eller andet sted hernede? Lad os lige prøve at kigge. Okay, jeg tror ikke, det er den her vej. Skal vi prøve? Vi tager et eye of ender. Lad os prøve at se. Okay, det er den der vej. Okay, den her vej. Det tager vi. Helt sikkert. Lad os prøve at se, hvis vi følger den her vej. Så burde vi eventuelt kunne finde noget. Det er lige her. Sådan der, vi fandt det. Jeg tænkte nok ikke, at jeg havde taget fejl. Det ville have været lidt pinligt. Vent, det er lige her. Sådan der, okay. Der. Hold op, der er mange indre eyes i den her. Sådan der, skal vi lige tage spawneren ud her. Vi fik endnu et level, men havde fuld inventory. Ej, det var lidt pinligt. Mander. Okay, vi skal i hvert fald ind. Og så skal vi have vores rockets klar her. Så drag. Nu kommer der kamp til stregen. Det skal du vide. Der er i hvert fald... kamp til stregen. Du får i hvert fald ingen chance imod mig. Det er helt sikkert. Lad os prøve at se her. Okay, vi skal lige op her. Og kan vi... Jeg tror ikke, der er nogen måde, vi rigtig kan få den her ud.
Okay, er det, det her, det er lidt farligt. Det er lidt farligt at stå herinde og gøre det. Føler jeg, okay, vi... Oh, okay. Det var faktisk overhovedet ikke et problem. Vi kan også lige tage nogle af dem her ud. Oh, okay, det kunne vi faktisk ikke lige. Sådan der, perfekt. Oh, der er dragen. Dragen er simpelthen her. Sådan der. Lad os lige tage den næste ud. Vi skal lige holde os lidt væk fra dem, fordi de gør altså en smule skade, de her krystaller. Sådan der, perfekt. Og der er lige en mere, som er altså fanget. Det er altså den farlige af dem. Okay, lad os lige lande ovenpå. Sådan der. Og så smider vi en pil ned. Åh, okay. Det klarede vi. Det klarede vi ret godt. Okay. Og nu dykker dragen. Åh, det er jo perfekt. Gjorde den ikke det? Nej, det gjorde den ikke. Okay. Ved du hvad, drage? Vi kommer til at flyve efter dig. Okay. Men dykker han nu? Åh. Nej, okay. Jeg synes bare, jeg kunne se partiklerne, og så tænkte jeg, ah, måske dykker den. Men vi kan altså bare flyve efter den. Prøv at tænke at have Elytra imod dragen i normal Minecraft. Det vil altså være alt for nemt. Det er altså fordi, at vi har bare fået så sindssyge vilde ting. Lad os se her, drage. Kan du komme her? Sådan der. Boom. Boom. Og okay, den tager altså også en masse skade af mit armor, fordi det altså har det her thorns, hvilket betyder, at jeg nærmest er en kaktus overfor den. Jeg kan altså gå op og kramme den. Prøv at se her. Prøv at se her. Boom. Og nu tager den altså bare en masse skade. Det er altså super, super sjovt. Okay, lad os se her. Drag. Du er altså ved at være rimelig low. Det kunne altså være ret fedt, hvis den lige valgte at dykke, så vi altså lige kunne prøve den her vanvittige pickaxe. Vi kan også prøve at gå helt tæt på. Skal vi det? Okay, det prøver vi. Lad os prøve at se her. Drag. Nu er det altså på tide. Oh, okay, det virker ikke helt til, at jeg kan komme helt tæt på. Åh, kom nu. Okay, vi prøver Trident i stedet for. Okay, det skader altså ikke særlig meget. Okay, lige i hovedet, der gør den altså en smule. Men den burde altså meget, meget snart dykke. Drag. Det synes jeg altså godt, du kunne. Lad os se her. Vi kan altså bare lige kaste nogle Tridents efter os. Efter den. Og jeg tror ikke, den kommer til at dykke. Ej, det er bare en kedelig drage. Okay, ved du hvad? Vi går efter den. Vi tager den simpelthen ud. Og lad os prøve at se her. Oh, okay, sådan der. Kom her. Sådan der, du. Okay, jeg tror faktisk, vi fik den med vores pickaxe til aller sidst. Og dermed klarede det her. Det var virkelig, virkelig sjovt. Og hvis I vil se mere sådan noget her, så husk at gå ned og smide et kæmpe like. Lad os lige prøve at rydde vores inventory. Og dermed se, hvad vi får ud af det, fordi vi får altså helt vildt mange levels ud af Ender Dragon. Så lad os prøve at se her. Lad os prøve at se vores inventory nu. Lad os prøve at se. Okay, vi får simpelthen så meget XP, at den ikke kan finde ud af det. Ellers er der en eller anden mega fejl i det her, fordi i hvert fald, ja, vi har altså fået mere end 2 levels, og vi har altså kun fået 2 ting. Det er super, super pinligt. I hvert fald, det var det for den her video. Tusind tak, fordi I gad med. Smid meget gerne et kæmpe like, inden jeg bliver dræbt af de her inderbands. Og hvis du ikke har trykket subscribe, så gå ned og tryk subscribe. Og så er der ikke andet at sige, end vi ses næste gang.